lidt vand. Midt af vandet, lidt vand. We have another one still in the fridge. Yeah, it's up to you. It's fine by water. Drink one. You're the king! You're the king! Bare putter på tallerkenen. Filmer du den blive skåret? Jeg tror, det er nok ikke længere. Vi har nogle ekstra jobber derovre. Ja, der er ekstra. Jeg skal have stikker. Det var du tager. Øj, det ser godt ud. Og så har jeg kæmpet den hele dagen. Skal jeg lige fange? Skal jeg lige skære den ud mindre stikker? Biffen. Jeg skal have den mindre stikker. Så fik jeg lige reddet den. Den er gerne... No, skal du have? Jeg ikke har været i bad. Jens, skal du ud? Så det er jo noget af det, du skal frere, eller servere for dine kanadiske det ved jeg ikke, om jeg tør. Venner derovre. Jo, fordi det er meget dansk. Nå, er det den måde? Ja. Er det det? Ja. Så skal jeg deller og jordbærkage. Så skal jeg også gæste til. Det må du rigtig gerne. Og tøs. Er den god? Ja. Er den lige så god som dengang? Kan der bedre? That time. Fordi det ved vi lige i bunden. Det var den der nøde bund, vi lavede. Nå ja, det er rigtigt. Det her, det er en masserin i bund. Ja. Er det dig så? Det skulle være. Tak. Yes. Der er lige noget her. Thank jeg får specielt job af kage. I bager. Er det ikke engang den opskrift, som der hænger? Så må jeg. Der hang hver gang. Nej, jeg tror det ikke. Det er meget lækkert. Så tager jeg et stykke med til Daniel nu. Ja. Det skal du gøre. Daniel. Ser man noget tilbage fra det, ikke? Der er de der fyre, der er to små, nye sølvskaber. Det er det til dig.